Vi hedder Anita og Preben, og vi bor ude på landet sammen med vores dejlige hund Holly, som er en grå schæfer, der er springfyldt med energi. Vi opdrætter vores egne kyllinger, ællinger og gæslinger, som vi også slagter og laver en masse lækker mad ud af. Vi dyrker alt det frugt og grønt, vi selv kan, sådan så vi er så selvforsynende som muligt, og det konserverer vi på forskellige måder. Jeg elsker også at bage og lave mad på andre måder, og mange af de ting, jeg laver, er keto. Velkommen til! Hvert år laver jeg rimelig meget æblegelé, og i den her video der vil jeg vise to forskellige måder, jeg gør det på. Og det her er fra, da Chick var på besøg ved os, hvor hun hjalp mig med at samle nogle af æblerne. Og vi har en del æbletræer både i selve haven, og så har vi også sat nogle over på det stykke af marken, hvor vi har vores køkkenhave. Så vi har en balje til de dårlige æbler, der ryger over til hønsene, og så en med de gode æbler, som vi bruger til æblegelé. Og det her det er en af de små træer, vi selv har sat for nogle år siden. Der har de her knaldrøde æbler, og de er også helt røde indeni. Og derfor så bliver æblegeléen også helt rød. Så det er sådan lidt sjovt i forhold til, hvis man bare har brugt almindelige æbler, så vil den blive mere gullig i farven. Også selvom de er røde udenpå. Og de er ikke så store dem her, men det er et lille træ, og det giver faktisk helt godt. Og det her det er farven indeni, og sådan ser de ud hele vejen igennem. Så det var det her, vi fik samlet fra det helt røde, og så dem her der om fra haven, sådan lidt forskellige blandede æbler. Og nu er der gået et par dage, så jeg bare haft dem stående herude i spisekammeret, og nu skal jeg så til at i gang med geléen. De er ikke rigtig så beskidt, men jeg skyller dem bare lige af en gang her udenfor, og så sætter jeg mig hen til bordet om lidt og ordner dem. Det er så dejligt, så længe vejret er godt, og så sidde udenfor og gøre det. Og Holly, hun er også med ude, så hun skal lige have en godbid, inden vi går i gang. Og mens hun hygger sig, så gør jeg klar herovre på bordet. Og jeg bruger de her hvide opvaskebaljer rigtig meget, og jeg har en god stak af dem. Og så tager jeg et æble af gangen ud, og så skærer jeg det enten i halve eller kvart. Nogle gange så fjerner jeg lige stilken, men alt andet lader blive. Og det er sådan her, de røde de ser ud indeni. Er de ikke bare flot? De dufter også rigtig godt. Så når jeg har skåret dem over, så lægger jeg dem bare op i baljen. Og hvis der er en dårlig plet, så fjerner jeg den lige. Og det der har jeg en ekstra balje, så hvis der er noget dårligt, så kan jeg smide dem derover, og så kan hønsene altid få dem. Og man lader både skrald og kernehus og det hele være, når det er, man laver gelé, fordi det er der, det meste af pektinen sidder, så det er det, der er med til at få geléen til at stivne. Og her har jeg en hel balje med de røde, og så får jeg også en hel balje med de sådan lidt mere almindelige, grønrødlige, lyse æbler. Så det bliver sådan en blanding. Der kan man se, at der er et æble, der ser lidt dårligt ud inde i, der har været noget orm i den. Så der skærer jeg bare lige det dårlige fra, og så kan vi stadig godt bruge resten af det. Det skærer der ikke noget ved. Og nu rydder jeg bare lige alle tingene op efter mig og får det med, helt med indenfor igen. Og får æblerne med ind, så jeg kan begynde at koge dem ned. Og imens så prøver Holly lige at være i sin hundegård. Det er sådan rimelig nyt for hende endnu, så hun er ikke helt tilfreds med det. Men hun skal lære det jo.
Og det er jo en dejlig lun dag i starten af september, så jeg skal lige have sådan en hyldeblomst lime danskvand, mens jeg går i gang med at lave æblegeléen. Det er rart lige at kunne køle sig lidt ned på sådan en. Og jeg skyller lige æblerne af en gang mere her, efter jeg har skåret dem. Og så skal de bare op i en stor gryde med noget vand i, og så skal de koge, indtil de ja, bliver sådan helt bløde, og saften det kommer ud af dem. Og jeg har min kæmpe store gryde her på 18 liter. Det er altid godt med en stor gryde, når man laver store portioner. Og der kommer bare alle æblerne ned i. Og de fylder faktisk hele gryden, de her æbler. Og jeg skal nok lige linke den opskrift, jeg plejer at følge, ned i beskrivelsen til videoen. Og der skal ca. 6 dl vand i per kilo æbler. Så det er en god idé lige at veje dem, inden man hælder dem op i. Der står også i opskriften, det bedste at bruge sure æbler, og det er fordi, der er mere pektin i dem. Men hvis man bruger nogen, der er lidt sødere, ligesom jeg ofte gør, så er det bare vigtigt, at der er godt med skræller og kernehus, og så kan man altid bruge noget ekstra geleringsmiddel, hvis det er, man er lidt nervøs for, at det ikke bliver stift nok. Og her kan man se, at det begynder at koge, og så ryger æblerne helt op i toppen, fordi der er så meget luft i æbler. Så en gang imellem, så rører jeg det lige lidt rundt, sådan, så jeg får de øverste æbler nedunder, sådan, så de også bliver varmet godt igennem. Lige i starten, der har jeg låg på, indtil det er op i kog, og så fjerner jeg som regel låget. Nogle gange, så sætter jeg lige lidt på skrå. Det er bare, ellers så ser det sprut, og så sprøjter det ud over det hele. Nu kan man se, at de er ved at være kogt noget mere ned, så nu kan de bedre være der igen. Og det kan tage alt fra en halv time til en times tid cirka. Jo større en portion, jo længere tid tager det. Og det er ikke fordi, de skal fuldstændig koges til mos, men det skal alligevel være sådan, så saften den er frigivet godt. Og så tager jeg bare alt det her æblemasse og væske, der er ved, og hælder det op i den her afdrypningstingest. Det er egentlig til at lave saft af. Og det er jo egentlig lidt det samme, fordi vi bruger kun saften. Vi bruger jo ikke selve æblerne til æblegeléen. Og jeg har heldigvis to af dem her, så jeg kan have en stor mængde til at stå og dryppe af. Fordi altså, jo længere tid det kan dryppe, jo mere får man ud af det. Jamen, jeg lader dem gerne stå i hvert fald en times tid. Og så når de har dryppet nok af, så smider jeg æblemassen over en balje, og så får hønsene det lidt senere. Så det er derfor, det er godt nok at have et par stykker, der kan stå og dryppe af. Og de koster ikke så meget dem her. Jeg tror en 50'er eller sådan noget. Så det kan da være, at man skal have fat på en ekstra, så man kan komme videre. Og jeg plejer bare at sætte den hen over en gryde, hvor det sådan passer nogenlunde sådan i størrelsen med benene der. Og så fortsætter jeg bare, og så står det bare og drypper godt af ned i gryden. Og så når det er dryppet af det hele, så måler jeg af, hvor meget saft jeg har fået. Og så skal sukkeret så måles af i forhold til det. Der bruger man cirka 1 kilo sukker per liter saft. Og nu skal jeg ud til hønsene med alt det her æblesnask. Det elsker de. Og nu har jeg vasket den store gryde af, og så har jeg hældt al æblesaften derover i, og så vejer jeg det. Og jeg ved i forvejen, hvad min gryde vejer, så derfor så kan jeg finde ud af på den måde, hvor meget saft der er. Man kunne også måle det af efterhånden, som man hælder det op i. Jeg synes bare, det andet er nemmere. Jeg har nogle små breve med citronsyre, som jeg hælder op i. Det er med til at både bevare smag og farve og holdbarhed. Og det hjælper også lidt med til at stive det af. Og så bruger jeg altid vanilje. Det er noget af det, der virkelig giver en god smag til æblegelé. Jeg har nogle friske vaniljestænger, så der tager jeg både frøen ud af, og jeg hælder også eller putter selve stangen ned i, så den kan koge med. Og jeg tager lidt sukker bagefter og sådan moser kornene ud i, sådan så de ikke bare er i en stor klump. Men jeg kommer dem ikke lige med det samme. Jeg vil godt lige have, at det koger lidt, og jeg kan skumme det af inden, for ellers så synes jeg, at alle kornene de rører op i skummet, og så tager man dem jo ud af gryden. Så for ligesom at bevare det nede i, så venter jeg lige et øjeblik. Og det skal koge i noget tid. Jo længere tid det koger, jo mere stiv bliver geléen. Fordi at der fordamper mere væske.
Og nu begynder jeg at komme sukkeret i. Jeg starter bare med almindelig sukker, og så hen imod slutningen, så kommer jeg noget syltesukker i, hvis jeg mener, det er nødvendigt. Enten syltesukker eller noget geleringsmiddel, der er blandet op i sukker, det er det samme. Men det er fordi, at geleringsmiddel, det må kun koge med nogle minutter, så derfor så er det hen til slutningen, jeg gør det, fordi ellers så virker det ikke. Så det er rimelig vigtigt, at man lige tænker over det. Og jeg rører bare lige godt rundt sådan, så sukkeret det bliver hurtigt opløst. Og sukkeret er også en stor del af grunden til, at det bliver stift. Så hvis det er, at man bruger for lidt sukker, så kan man godt risikere, at det heller ikke vil stivne. Og nu imens det står og koger, så gør jeg alle mine glas klar. De er rene dem her, men jeg skyller dem bare lige af en gang og sætter dem op til afdrypning, sådan så de er klar. Og mange af de glas, jeg bruger, det er bare sådan noget, nogle blandede nogle, jeg får med venner og familie, og så får jeg dem vasket af, nogle genbrugsglas, og andre gange så køber jeg nogle. Og nu kan man se, at det begynder sådan at blive lidt mere tykt i det, den her masse. Nu skummer jeg det af. Det ser lidt ulækkert ud nogle gange skummet, det er ikke fordi, der som sådan skal noget ved det med, men det kan godt gøre, at det ser lidt grumset ud. Og efter jeg har skummet af, så kommer jeg min vanilje ned i. Både den hele stang, og så alle vaniljekornene med den lille smule sukker. Man kan også vurdere, hvor stift det bliver ud fra de dryp, der kommer af skeen, og det var rimelig flydende endnu. Så nu kommer jeg noget af det her geleringssukker ned i, og så skal det som sagt kun koge i nogle minutter. Det skal lige op i kog, og så tager man tiden derfra. Og jeg kommer et par poser i, det er en rimelig stor portion, så der skal der noget til. Og der står udenpå, hvor meget geleringsmiddel der er i. Nogle gange så er det 1-1, og nogle gange er det 1-2, 1-3, så det er sådan lidt forskelligt. Derfor bruger jeg også tit bare noget ekstra geleringsmiddel. Og nu er det så godt op i kog, og så kan man efterhånden også begynde at mærke på det, at det stivner, selvom at det bliver selvfølgelig ikke stift med, men man kan se, at det er sådan nogle tunge dråber, der ligesom falder fra skeen, og det begynder næsten at stivne på selve skeen. Og så ved man, at den er ved at være der. Inden jeg puttede geleringsmiddel i, der lignede det næsten vand, når det dryppede af. Der hang der ikke sådan nogle tyk dråber, som der gør nu her. Og hvis man ellers er i tvivl, så kan man have en kold tallerken stående i køleskabet, hvor man hælder lidt ud på, og så skal det stivne sådan rimelig hurtigt, så ved man også, den er der. Men nu har jeg efterhånden lavet det her så mange gange, så jeg ved sådan, hvordan og hvorledes det skal se ud. Og inden jeg hælder det på glas, så tager jeg lige de her vaniljestænger ud, og hvis der er lidt ekstra skum, så kan det også godt være, at jeg lige fjerner det. Og så har jeg min rimelig sådan sterile glas hernede. Man kan skylde det med atamon også, og så begynder jeg ellers bare at hælde det på glasene. Der er nogen, der siger, at det ikke vil stivne ordentligt, hvis man sætter låget på med det samme. Så hvis man har problemer med, at det ikke vil stivne, så lad være med at sætte låget på med det samme. Jeg synes ikke, det plejer at være noget problem, så nogle gange så sætter jeg dem på med det samme, og andre gange gør jeg ikke. Det er sådan lidt forskelligt. Men jeg vil sige, hvis det er om sommeren, man laver det, og der er mange fluer, så er det lidt irriterende at have glasene til at stå uden låg på. Dem her, dem sætter jeg bare lige løst på ovenpå, og så... Jeg tror, det er fordi, der kan dannes noget kondens, og jeg tror, det er måske også det, der gør, at de ikke altid vil stivne, hvis man sætter den på med det samme. Man får jo så ikke et vakuum, når det er, at man ikke sætter låget stramt på med det samme. Men æblegelé med atamon kan sagtens holde sig, og som regel også æblegelé uden atamon, fordi at der er så meget sukker i, og det er konserverende. Og her kan man virkelig se, hvor flot farven er blevet, på grund af at have brugt de her virkelig røde æbler. Det her, det er den dagen efter, hvor de er kølet helt af og blevet stive. Så tager jeg lige lidt vand på et stykke papir lige til kanten af. Det er bare, hvis der lige sidder lidt sukker og det klistrer, inden jeg så lige skruer lågene fast på. Så det gør jeg lige ved dem alle sammen. Normalt så er det jo sådan noget, man vil gøre, inden man overhovedet sætter låget på. Altså lige når det er hældt på, sådan så det kan danne ordentlig vakuum. Men som sagt, så er det ikke lige så nødvendigt ved æblegelé som ved så mange andre ting. De kan faktisk holde i flere år. De bliver ikke sådan lige dårlige. Og her til sidst, så tager jeg en fugtig klud og lige tør dem alle sammen af udvendigt, fordi at hvis der er dryppet lidt chili, så klistrer det. Og så sætter jeg skilt på dem med, hvad det er. Og dem, jeg sætter ud i vejbåden, der sætter jeg også en pris på. Men prøv at se, hvor flot og gyldent det er. Det er de her røde æbler, der virkelig bare giver den flot farve.
Så det er rart nok at lige have en kasse eller kurv eller et eller andet, man kan transportere sin glas i, når man har så mange, så man ikke skal gå alt for mange gange. Det her det er jo inde i køkkenet, og jeg skal ud igennem gildesalen for at komme over i spisekammeret. Så det her det gør det lige lidt nemmere for mig. Nu er der gået cirka en måned, siden jeg lavede den her røde æblegelé, og jeg har masser af æbler i haven, så jeg besluttede mig for at lave en god portion mere. Og som man kan se, så er det ikke den her røde farve, fordi det var de almindelige æbler, som ikke har den her flot røde farve indeni. Plus, at jeg også har en del pærer, som jeg tænkte, jeg også bare ville prøve at lave gelé af, så det bliver sådan en blanding mellem æbler og pærer, og her er noget af det snask, som hønsene så I får. Og det blev en meget stor portion den her gang. Den er næsten helt fyldt med æblesaft, gelé, den her 18 liters gryde. Og jeg har også lavet en lille portion, hvor der er hyldebær i. Og nu har jeg så hældt det hele på glas, og gryden er stort set tom. Og der er voldsomt mange glas. Jeg mener, jeg fik over 50 glas æblegelé ud af den her portion. Så man kan virkelig se forskel i farven på det her, hvor der er æbler og pærer, i forhold til den med de røde æbler. Og jeg har bare lagt lågene ved siden af, og så har jeg fyldt rimelig hårdt op. Når man laver gelé, så kan man godt fylde næsten op til kanten, fordi det skrumper en lille smule sammen efterhånden, som det køler. Og så sætter jeg bare lågene på næste dag, og der har jeg haft alle lågene liggende nede i noget kogende vand, så de er i hvert fald helt sterile. Og der er de her 6 glas med æble-pære-gelé med hyldebær i, så det har virkelig en flot farve. Nu må vi se, hvordan det smager, fordi det har jeg ikke lige prøvet før. Jeg havde kun en meget lille portion hyldebær, så derfor så tænkte jeg, at i stedet for at lave saft eller noget af det, så ville jeg bare putte det med i her. Og sådan her ser det ud dagen efter, hvor jeg har sat låg på det hele. Nogle af de her forreste glas, det er jo nogle, jeg har købt som nye, og så er der nogle af de her genbrugsglas, så man kan bruge det hele. Men det er rart nok med nogle glas, der ikke er alt for store, synes jeg, når det er æblegelé. Der er nogen, der siger, at det også er svært at være stivne, hvis det er et alt for stort glas. Det har jeg nu heller ikke oplevet, men altså hvis du har problemer med, at din æblegelé ikke vil stivne, så kan det være, fordi at glasset er for stort. Og det her det er vores overskuds spisekammer, hvor jeg har været ved at sætte alle de her glas op. Så det er sådan nogle smalle hylder, som gør det lidt nemmere at finde sine ting, fordi at det ikke står sådan i rækker bag ved hinanden. Det er bare sådan en helt smal hylde bag ved døren ind til det lille kammer der. Så der har jeg forskellige æblegelé og marmelade og så videre. Men tak fordi du kiggede med endnu en gang, og jeg håber, at du vil abonnere på kanalen og følge med fremadrettet, når jeg laver flere forskellige spændende ting fra haven. Hej hej!